Velkommen til videoen! I dag skal vi spille Seaside Story, hvilket er rigtig sjovt. Hvor mange? Jeg har nogle chips. Jeg skal godt lige se dem. Det er det her. Ja. Chips. Der sker ikke noget lige nu. Bare. Ja. Og basically er det et fiskespil. Men det er stadig ret svært, især når man skal kaste, have sådan nogle legendary beasts eller hvad det her. Jeg har spillet det sådan lidt, men det er ikke som om I skal tro, at jeg har spillet det så meget, at jeg allerede har klaret det. Nej. Men det eneste grund til at jeg spillede det før, det er fordi, at jeg fandt den faktisk på min computer. Den er meget gammel. Oh my god. Så er der ikke fordamage på heller. Men ja. Det her, det skal jeg så have fjernet. Okay, hvordan jeg gør det? Jeg bruger penge. Bare vent. Okay. Ikke. Jeg prøver at gøre some food for jer. Nej, stop. No, ja. Good. Okay, jeg skal egentlig være i hvert fald. Nå! Okay, nu skal jeg ikke have noget at spise den. Jeg spiser alt. Gabi, nu skal jeg bare have en hel mad ind. Ingen gabis, ellers bliver det solgt til en, der kommer til at spise dem. Kom nu! Hvorfor er der så mange? Ingen. Vi tager det ikke engang. Det er allerede 3 minutter hurtigt. Nå. Ja. Man skal skyde mange væk, så. Sådan, det var alle her. I hvert fald mangler kun en. Men så er det tid til at endelig og faktisk fiske. Men først. Men først. Og skal man lige. Nu det regner med nu. Jeg havde kun 4. Nu har jeg 6. Så skal jeg lige have lidt mere. 3 mere. 12. Hvor mange er der der? Det bliver 15. Hvor mange er der der? Det er 18. Der er også 3, så det er 21. Og 24. Mangler jeg kun et net. Og så er jeg good to go.
and that I will be taking. No. What is There you are. Guess we gotta put Sonic speed now. Man, you better be happy I can do damage to you. I'm not going to be dead by now. I'm trying to get their attention. Jeg var faktisk lige godt med at run, men kameraet er slukket automatisk. Så nu bliver jeg nødt til at klikke på den konstant. Det bliver sødt irriterende, fordi jeg glemmer det. Nu har jeg 2 guppies. Jeg tror, jeg har faktisk. Man. Jeg må bruge for store pakke nummer 2. Man kan ikke have ham. Man. What's up, man? When they come, you better take it. Please, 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 come over. Please, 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 come over. Jeg vil dø. You've gotta be kidding me. Alle de her fisk går ind. Eller alle de her fisk. Og jeg kunne få en af dem her. Man, I gave up. No, nu har jeg brug for at tage en server.
Nu må jeg prøve at fange dig. Alright. Men det var meget koster lyshuset. Håber ikke den koster mere end i hvert fald 32. Eller mindst kun. Okay, godt. Og så ved jeg, at jeg skal have noget, der koster rigtig meget. Og vent lige. Jeg kan se alt derfra, jeg blev. Og jeg kommer konstant til at skulle samle den her. Og jeg skal bruge i hvert fald 40 minutter på at finde, eller få Beast, Legendary Beasts. Og hvis I ikke vil have nogen spoiler, så lad være med at se den her, fordi at, hvis I gerne vil bare gerne spille det selv, så vil man se den. Men mindre I gerne vil spoiles, så er det her. Og i hver episode kommer jeg til at klare en hel ting. Og den her episode, det her, den bliver bare de her ting, ocean ting. Ja. Fordi det skal ikke være noget svært. Og så de andre, så kommer jeg måske til at grinde det min lille smule imens. Det skal ikke være relevant. Det må det ikke. Hvad? Ja. Come on. Let's go. Det er det eneste, jeg bruger for. Noget net. Ja. Let's go. Så kan jeg gå derover, så kan jeg måske, eller så kan jeg næsten få mine penge. Få de penge. Okay, så skal jeg direkte løse huset op. Gør det. Eller i hvert fald vent på det. Her og så og vent til det var nu. En lille smule i hvert fald. No. It's the worst idea I've ever heard. Så ja, nu skal jeg vente på det. Og imens jeg venter på det, så går jeg lige herhen. Der var en penge. Nej. Ved du hvad? Og der. Og det her er grunden til, at jeg altid er rig. Du kan stændig rig. Ja. Boom. Jeg vil lige se 24 liter. Boom. Sådan, jeg havde den lyd. Jeg hader den der lyd. Nej, få mig væk. Let's go. Håber jeg har det noget godt. Har du nogle godter? And that's actually all I need, bro. Like, thanks so much. But I'm probably just gonna take it off. Well, why did I do that? Can I get it? I get a yeah. Basically, my orange for. I have this one on in case something happens. I don't know what I should use. It's just look cool, you know. I'm the pirate, you know, like that. But right now that doesn't matter, cause I'm doing the ocean. No, in this one video, I'm doing the ocean, you know. There's gonna be 4 episodes. 4, not 3. Oh my gosh. Eller der kommer til at være 4 episoder. Og den her, det bliver bare ocean, you know.
Det er den første, det er nu klar for. Nej. Og den her. Det bliver den sidste. Men jeg ender ikke episoden endnu. Hvor lang er den? Den er kun et kvarter lang. Den skal i det mindste være 20 minutter. Så. Okay. Lige her kan man lige se alle. Nej, nemlig den ser scary ud, og jeg hader den. Nej. Let's go, bro. Men jeg hader på dig, og jeg hader dig. Hvorfor ser du så creepy ud? Nej, vi er ikke færdige, for den er kun 16,5 minutter lang. Og det er ikke langt nok for mig. Overhovedet ikke langt nok. Så det vi gør, det er, at vi skal bare lige vente. Jeg snurrer. Vi skal ikke vente. Vi skal bare ind og sove. Hvem kan lide at vente, altså? Det er meget. Hallo? Men alt er dyrt herinde. Nå. Oh yeah. Nu skal jeg huske at tage den her på, når jeg skal dykke. Men lige nu der skal jeg bare ud og dykke efter krabber. Jeg kommer også til at købe en trap. Vent! Nej, det må jeg ikke. Nej. Ja. Og jeg stopper bare, når den er 20 minutter lang. Cirka 20 minutter lang. Det er om 2 minutter, så... Bom. Så er det... Studie 2. Eller... Hvorfor sagde jeg I 2? Nok bare fordi jeg er vant til at sige det meget endnu. Så... Ja. Men... Tak. Tak. Men jeg er hurtigere end den. Hey. Wee. Come on. Let's go. Dude. Så er en big boy, men jeg er komplet ligger. Jeg sagde, at vi fanger krabber, så fanger jeg krabber. Så må det være. Det der, det kommer nok til at være den sidste. Nej, det kommer til at være den anden sidste video der. Det med det der for. Har det kaldt for den her, ikke? Okay, give me speed. Flash. Let's go. Afsted med mig. Nu skal jeg over sælge. Og så slutter jeg videoen, når jeg har både solgt og købt det, jeg skal. Så er videoen slut. Så husk at like og subscribe. Og lave en comment. Og gør alle de ting. Lige så en sød comment. Jeg gider ikke have comments. Jeg har gjort det forkert. Tror jeg i hvert fald ikke. Men ja. Så ses vi. Ved du hvad? Bye.